Hej med jer, og velkommen til endnu et afsnit Battlefront. I det afsnit, der spørger jeg om, hvad jeg skal spille i Battlefront. Sidste gang, der spurgte jeg, om I ville spille Supremacy eller Walker Assault, og der var klart fest, der sagde Walker Assault. Så vil jeg spille den her episode. Næste gang vil jeg høre, om vi skal spille Cargo, hvor der står Steal the Enemy Cargo while protecting your own, eller Drop Zone, capture more drop pods than the enemy to win. Jeg kan ikke love, at det er de her maps, som I kan se her, som jeg spiller, og det er også det, der bliver tilføjet i dag, hvor vi ikke tager Walker Assault på Hoth, som nogen havde troet, det ville være. Fordi det spiller man allerede i betaen. Så jeg tror, jeg prøver noget... jeg ved det ikke. Jeg tror, vi tager noget i skoven den gang. Men så ned i kommentarerne, skriv, om I vil se Cargo eller Drop Zone. Og det kommer så med i det næste afsnit, fordi i næste afsnit, sådan lige herefter, så vil jeg prøve noget Fighter Squadron. Bare fordi, det vil jeg virkelig gerne have prøvet. Så, en sidste gang, skriv ned i kommentarerne, om I vil se Cargo eller Drop Zone. Men vi skal i gang med noget Walker Assault. Bum. Og jeg tror, vi tager Endor, for ligesom, vi har ikke spillet noget i skoven endnu, så det må være på tide nu. Og vi er klar. Det ser ud til, at kampen allerede kører fuldstændig. Så vi laver noget partnersnart, så vi kommer om i kampen og er ved at dø. Og vi fik et kill til at starte med, så det er fint. Den bouncede lidt rundt, men måske vi kan være heldige. Bare en der. Sådan der. Får vi point for det? Ja, det gør vi. Det er fedt det her. Jeg elsker Endor. Hvilket er en lidt sjov ting at sige. Wow, er der nogen, der styrer? Ja, der er nogen, der styrer den. Så man kan simpelthen få en probe droid. Lad os lave noget partner, så vi bliver kastet direkte ind i kampen. Wow, shit! Måske ikke det bedste at gøre den her gang. Jeg har ikke rigtig noget, desværre, som kan tage dem lige nu. Jeg har en Thermal Detonator, men jeg har ikke lyst op for andet. Prøv lige at se, hvor fedt det her ser ud. Hvis det her ikke er Star Wars-stemning, så ved jeg ikke, hvad er. Også selvom det kører lidt... Altså, kampen går dårligt. Spillet kører fint. Nu prøver vi lige at være sådan lidt sneaky, i stedet for bare at løbe fremad. Vi kan også bare løbe ned igennem en træstamme. Hvorfor ikke? Og komme ud et sted, hvor alle sikkert står og skyder imod. Wow! Hvad var det? En sniper, eller? Wow! Nå, det var helt normalt våben, det der. Se at bruge nogle flere granater. Jeg skulle have lavet partnerstart. De var endda ved en station. Men vi skal over defende. Faktisk så skal vi have taget den fucking... Wow! Hvad er det, der skyder? Er det en sniper? Det tror jeg, det er. Det er... Hvordan kunne jeg ikke, når jeg ramte min partner i stedet for? Min partner, min teammate hedder den sådan her. Ah, fucking skjold. Jeg tror, vi taber. I bad også nogle længere episoder. Så jeg tror, vi tager... Altså, nu er vi sådan et godt stykke henne, tror jeg. Eller det ved jeg ikke. Vi skal aktivere de fucking uplinks. Så vi skal derind. Vi skal måske lige prøve at følge missionen lidt mere. Giv mig et eller andet et fartøj. Blaster cannon. Er det sådan en, jeg selv skal styre, eller køre den sig selv? Og mister jeg den, når jeg dør? Det vil jeg egentlig også gerne vide. Orbital strike. Ah, hvor er det fedt, det her. Der står en lige her om hjørnet. Kom nu, ikke dø. Sådan der. Yes. Og vi steg i rang på samme tid, fordi vi faktisk gjorde det, vi skulle. Det er altid godt at faktisk være lidt teamwork. Sidder jeg og skjuler mig her? Nej, det fungerer fint. Prøv at se det her. Nej, det er lige meget. Du er fucking færdig. Jeg kan godt lide det her spil. Skriv endelig, hvad I synes om spillet. Okay, vi kører altså rimelig godt lige nu. Jeg kan virkelig godt lide den her gun her. Den fungerer bare super, super godt, og jeg er rigtig, rigtig glad for den. Okay, vi skal defende det her, så det er faktisk okay, vi er herinde lige nu. Så vi får nogle cheap kills. Måske skal vi lige sætte den der op egentlig, tænker jeg. Sådan der. Så er vi sgu da dækket ind, mand. Jeg ved ikke, om de kan komme ind bagfra. Det kan de nok godt. Her der har vi sgu da meget godt dækket ind, har vi ikke? Så skal jeg kigge på optagelserne imens. Jeg ved ikke, om det var min eller en anden. Jeg tror, det var min egen. Kom så. En eller anden prøver at løbe ind. Be my guest.
Men lige nu tror jeg, det går okay. Det ved jeg ikke faktisk ikke, om det gør. Der står, vi skal defend uplink. Wow. Der var noget at slå ned bag ham. Jeg ved, om det var... Nu bliver det kedeligt, ikke? Oh. Nu skal vi sgu snart... Jeg giver den lige et par sekunder mere. Fordi jeg kan se, der foregår en hel masse lige udenfor. Og et eller andet, der står og skyder løs. Ups, halløj. Kom så. Løb om hjørnet. Kom så, venner. Ja, det kører. Yes, sådan der. Det er okay lige nu, det er okay. Hvis han ikke dør, ham der, så retter jeg... Hvis de ikke dør, hedder den måske mere. Så retter jeg min opmærksomhed mod fordøren. Shit. Min mister har et klart udsyn. Den skal være her. Jeg kan ikke ramme igennem her, tror jeg. Nej, det kan jeg ikke. De skal komme løbende hele vejen ud. Ah, fjern det skilt. Jeg kan ikke se døren lige nu, når skiltet er der. Ja, respawn. Det er fint. Fjern det. Jeg kan ikke holde øje med døren på samme tid. Den lad låsen lige henover. Okay. Skal vi satse på, at der ikke kommer mere her, og så faktisk prøve noget? Stormtroopers ahead. Er mig? Åh, oh, der. Og han nakker mig ham der. Ah, det var min fejl, mand. Fuck, der kom en der tre løbende. Åh, det havde været perfekt, det der. Fuck it. Jeg gjorde stadig mit job der, synes jeg. Det ligger også okay, i forhold til, hvor sent jeg kom ind i kampen. Men er det walkeren, der er markeret nu der som rød? Den der? Fordi vi skal dræbe den. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kan gøre. Jeg har ikke rigtig noget... Explosive, men er den her? Den er lige der. Shit! Oh fuck, nu stod der walker weak point. Jeg er faktisk lidt usikker på, hvad der var weak point. Jamen, det var det siden. Hvad skyder de på? De skyder på hovedet. Op, nu begynder de at skyde fra siden. Åh, de er ovenpå. Fedt. Så de kan simpelthen sidde oven på walkeren. Åh, det er nice der. Det er virkelig, virkelig godt. Der var kun en enkelt en, der havde skrevet, at han var lidt skuffet over spillet. Det synes jeg da er ærgerligt, men for mig, som også har spillet de andre Battlefront-spil, så er det her ufattelig lovende, synes jeg. Altså, det holder stilen. Er den lige herude, eller hvad? Jeg kan høre, den er lige der. Nå, det er jo Han Solo, som der døde der. Hvor kommer skuden fra? Ej, hvad sker der? De er over det hele pludselig. Nå, stadig sejt. Ja, lad os komme op i træerne, mand. Hvad skyder vi på her? En kanon? Hold the lines! Der er noget, der skyder der. Det er fedt der. Prøv at se alle de her laser. Der er en AT-ST. Og jeg står midt ude i det åbne. Det er det værste sted, jeg kunne stå der. Så, det var godt, jeg kom væk derfra, vil jeg sige. Den kunne jeg ikke få noget for det der overhovedet. Jeg synes, det ser ud som om jeg ramte, men jeg fik ikke engang sådan en assist. Ui, det kan den nå derhen, det kan den nok ikke. Nej, det kunne den ikke, den lå bare i luften. Ja, du må super gerne ikke sidde. Det er faktisk lidt irriterende, jeg er død på gangen sådan af folk, der bare stod bag mig. Fordi man løber ikke igennem folk her. Han skjold for forsvundet der. Prøv at se, hvor fedt det her ud. Altså, uden jeg gør noget, prøv at se alle de eksplosioner og det hele. Jeg vil faktisk ønske, at nogen havde, grønne laser, og nogen andre havde... Halløj, hvor kom det fra? Var det bare et nedslag? Det tror jeg, det var. Og så flyver der ind i walk der. Jeg vil ønske, at for eksempel sådan, at Rebels havde grønne laser, og... Og Stormtroopers, hvor kom det fra? Det kom op fra, gør det? Jo, det gør, det kom derfra. Imperials havde røde. Eller sådan noget. Det ville gøre det sådan lidt mere... hvorfor skyder I ikke op mod ham der alle sammen? Og vi sidder totalt udsat her. Fra ham der. Der er en sniper dernede eller et eller andet. Og en... Kom så, væk med jer. Vi skal også bare mere presse dem. Officer Strike incoming. Det rammer også det der. Godt nok. Defend. Burde nok gøre noget der. Hvad var det? Der var et eller andet herovre. Wow.
Jeg elsker, altså de her action i det her spil er awesome. Virkelig cool. Det er sådan hårdslående. Det er et godt sted at stå der. Men jeg skal nok gøre episoden lidt længere, så i hvert fald over de her 10 minutter. Jeg tænker måske 20 minutter. Faktisk må I meget gerne skrive, udover selvfølgelig, hvad for en game mode I gerne vil se. Skriv, hvor langt I... fuck. Skriv, hvor lange episoder I gerne vil have. Jeg kommer ikke til at lave min time lange. Det kommer jeg ikke. Men det er fordi, andre gange så har vi spurgt, og så har folk været sådan 10 minutter, det passer. Sådan lige i forhold til, hvad man magter at se. Men hvis I har andre ting, så skriv det. Jeg kan ikke love jer, at jeg makker ret, kan man sige. Men jeg er nysgerrig. Det er også lige, hvad der giver mening for mig jo. Hvor meget der er tid til. Enemy locking. Wow. AT-AT. Så det var den, der dræbte mig der? Fuck. Okay, fair nok. Så AT-AT'en, den store, på fire ben, den dræbte mig der. Hvor den henne? Den er... Kan jeg se, hvor den er? Før der havde jeg den sådan meget tydelig på, men det er måske kun på visse måder, man kan se det. Jeg tror, nu prøver jeg... Hvad var det? Det lød som The Emperor. Jeg vidste godt, jeg ville dø der. For hvad er det? Det var ham, jeg så hans ryg før, tror jeg. Så jeg kom lige til at løbe direkte ind i hende. Han havde sådan en rapid fire våben, som jeg egentlig ikke kan lide. Nå, The Emperor, han er væk. Ja, fordi man kunne høre en stemme før, så han har nok været lige omkring mig. Det her, hvor jeg burde kunne sådan kejle op. Det lignede da en sort en, det der gjorde, ikke? En dude, der løb rundt. Nu skal bare mig. Men jeg ved også, man kan, hvis du når op i top level, så kan man godt låse op for... den er lige der, mand. Nå, jeg kan ikke skyde på den endnu. Så kan man låse op for at spille som en Shadow Trooper, som er en sort Stormtrooper, sådan det. Godt, nu skal vi skyde på den. Nu skal jeg lige lade mit våben. Fordi der er jo ikke noget med reloads som sådan i det her spil. Yay! AT-AT damage. Okay, så egentlig lige det her tilfælde, der fungerer granater meget godt. Nå ja, men der er ikke som sådan reloads, der er ikke magasiner. Åh, fedt! Der var lige et Opposite Strike. Folk bruger alt, de har lige nu på den. Vi fik den! Så Walkeren er nede. Victory! Vi vandt! Det var mega fedt, det der. Og jeg lå i 9. plads. Det var fint nok. Også fordi jeg kom sent ind i kampen, tror jeg. Så det var fint. Det var en fed runde. Vi tager en til, tænker jeg. Noget at sige der med, man har ikke magasiner, bla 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 bla. Ja, det er noget at sige. Godt, hvor lang tid har vi kørt? Og vi har alligevel kørt i noget tid, men stadig. Vi tager sgu lige en til. Så kan I sige, om det var for lang tid, om for kort tid, hvorfor, bla bla bla. Jeg ser i hvert fald også til rang 4. Det kunne jeg se der i starten af spillet. Kan vi stige endnu mere måske, hvis vi er heldige? Det tror jeg ikke. Awards? 0. Vi fik den noget, så. Så jeg vil gætte på, måske kan vi stige til rang... en del credits, det er fint nok. Jeg bruger ikke credits lige nu, fordi jeg er ikke altså kommet til nogen våben, hvor jeg tænker, at det er fedt. Sådan der. Så har du også et nyt map. Så I får lige to runder. Ja. Joining. Sådan der. I får lige to runder. Med det her. Cards. Scout pistol. Ej, en torpedo. Det vil jeg gerne have. Unlock. Thank you. Og så. Game started. Join later. Jeg er lige nødt til at tilføje den her. Sådan der. Og så joiner vi. Så nu har jeg også en rocket launcher faktisk. Tror vidt jeg ved. Keep uplink offline to stop the rebel bombing raids. Defend the AT-AT from rebel attacks. Okay, så simpelthen, de der uplinks der, det er simpelthen, det giver rebels en ekstra ting. Så det forklarer det lidt. Hvad laver de? De prøver bare våben af, tror jeg. Jeg har kun meget få våben faktisk, jeg har interesse i at prøve. Okay, skal vi prøve at se. Er det kun... på mennesker, den kan bruges den her. Nå, lige meget hvad, så. Ups! Det var... jeg tog mig selv i det, lige da jeg trykkede. Hvad laver du? Nå. Okay, der var faktisk rebels. Jeg tog mig selv i det, lige da jeg trykkede, at
at jeg kom til at trykke på granaten, fordi jeg lige ville tage den frem. Men når man trykker på knappen, der bruger den, så bruger man den med det samme. Hvilket jeg kunne have brugt i det her tilfælde. Der skulle jeg have trykket, for eksempel. Fuck. Nå. Jeg vidste ikke, at de var herovre. Jeg troede, det var sådan noget med, at vi skulle løbe med møde eller et eller andet. Men nope. Okay, så langt kan den ikke nå. Ej, det kunne den overhovedet ikke. Jeg skal lige lære dem at kende, kan jeg jo med granaterne. Nå, vi skal... TIE Fighter. Det lignede en af vores, det der gjorde det. Jeg skal til at holde lidt mere øje med de her ting, man kan samle op, fordi jeg ved, vi faktisk kan, når vi samler dem op, så den får lov til at styre en TIE Fighter og får lov til alt muligt, bla bla bla. Hvis den her, han ikke dør, ja. Wow! Det suck balls. Åh, det var et dårligt tilfælde, da. Sådan der. Thank you. Jeg rykker det tilbage. De begynder sikkert at kigge ind lige om 2 sekunder. Jeg er lidt anspændt. Og jeg er stadig på cam. Godt nok. Jeg burde nok gå ikke længere frem, ikke? Måske tror de bare, jeg er væk nu. Måske tror de, jeg er her. De må vide, jeg er der. Nej! Yes! Thank you. Næsten død, men tid til at reloade. Kom så. Åh, fuld health igen. Kom så, løb du frem og tag mine skud. Sådan der. Jeg prøvede. Jeg vidste ikke, om der var nogen i nærheden, så jeg tænkte, jeg er nok typen, der altid bare løber direkte mod, for at sådan håbe på det bedste. Hvordan fanden kommer vi derind, mand? Det er sådan et helt åbent område. Altså den der ting, og der kommer walk-on. Det er måske faktisk sådan, vi kommer ind i det område. Nu prøver vi bare lige at se herfra. Tæt på startet. Det er fint for jer. Nå, der er 2 walkers. Det er måske dem, vi skal bruge. Jeg tror godt, jeg kan dø forresten ved at gå ind under den. Selvom det er min egen. Så det skal jeg lige passe på. Prøv lige at se den. Fedt. Lad os prøve at løbe ind den her vej. Men jeg synes, det er jo sådan et helt åbent område, det der fucking uplink. Hvordan fanden skal vi kunne tage det? Så er det sådan, men vi har bare så mange, der står på lang afstand lige nu og skyder. Og bare tager dem, altså piller dem væk. Hvis vi ikke presser ind, så har vi sgu da ikke en skid chance, tænker jeg. Den er måske offline. Nå, den er offline. Fint nok. Glem, hvad jeg sagde. Så vi har presset ind. Ja, fordi vi kan ikke... Jeg tror ikke, vi får noget ud af det, hvis vi bare sådan... møver lidt rundt. Kan vi komme igennem det? Return to combat. Whoops. Track down solo. Nå, så han solo, han er på slagmarken nu. Og de har fået Y-Wings nu. Så vi skal holde dem offline. Hvad er det? Challenge completed. Headshot. Altså, god action det her. Åh, jeg troede... Jeg ville til at smide en thermal detonator, og så blev jeg helt forvirret sådan. Har jeg ikke nogen af dem endnu? Nej, det har jeg ikke, fordi dog. Ja, selvom de er unfair, hvor tit man kan bruge dem. Så er der lava her. Hvad fanden? Okay. Hop, hop. Jeg ved, om det er insta-kill, hvis man... Godt ser det her ikke ud. Skal lige passe på her. Så kører vi i TIE Fighter. Kan jeg nu at skifte til controller? Åh, jeg spiller med controller nu. Don't fuck it up. Nu skifter jeg til controller, fordi det har jeg meget nemmere med at flyve med. Så jeg sidder med en controller nu. Ja ja, hvordan fanden? Hvad skal jeg skyde på? Ærligt talt. Jeg kan ikke lock on på noget lige nu. Jeg er nok nødt til at komme ind fra siden her, tænker jeg. Og så bare høvle dem ned. Sådan her. Er de her nu? Så godt ham her.
Han flyver okay, men han... nu er vi for mange TIE Fighter. Alt for mange TIE Fighter. Ja, cooldown. Satans. Gå væk. Fik jeg den? Jeg ved ikke, om jeg fik den, men den er i hvert fald nede, den fucking A-Wing Wing. Åh, oh, det er en god kamp, det her. Wow! Der var så en A-Wing. Fedt. Så kommer vi fra her. Bum. Kører videre. På, fedt! Så fik I også lige noget TIE Fighter action der. Jeg tænker, at der er en A-Wing heroppe. Der. Hvor blev den af? Der. Kan jeg ramme den med den missil? Ja, jeg kan. Så det vil sige, at vi kan godt bruge vores... Oh, ja, det var min egen fejl. Ja, han solo, det er fint. Så det vil sige, måske skulle jeg have ventet lidt længere tid. Lad os lige prøve igen. Fordi jeg vil gerne have den der fucking A-Wing væk. Hvor den hænger? Den er her. Hvor den hænger? Den er et eller andet sted herovre, ikke? Der. God damn igen! Okay, jeps, det stopper vi med det her. Ellers skal vi finde et andet bedre sted at stå. En... Nå, Solo er væk nu. Fint. Jeg vil meget gerne se, hvordan det... Det er også ren nysgerrighed. Jeg vil gerne se, hvordan det her fungerer. Der stod en der. Ramte den? Jeg ramte den. Tror jeg. Wow, wow. Han går godt nok hurtigt. Ja. Men jeg tror, jeg ramte den. Og vores walkers er i okay tilstand. Vi skal det der, og vi har to uplinks offline. Jeg tror bare, det handler om, hvor lang tid de skal være. Stop med at vandre rundt på den måde, mester. Jeg tror godt, han kan dræbe mig. Jeg er ikke sikker. Men jeg tror godt, hvis han vader på mig, så... Okay, der. Hvor var den? Den var et eller andet sted på himlen. Der. Jeg ved faktisk ikke, om det gør den store forskel, det der, må jeg nok tilstå. Det virker ikke, som jeg gør som videre skade på den. Wow, der har vi en kæmpe start. Det er sådan flere. Der er i gang med at lette. Arh, nu skal jeg komme i krig, i stedet for bare at stå og kigge på landskabet. Jeg elsker det her spil. Det er virkelig, virkelig sjovt. Kan jeg komme ned uden at skade mig? Det kan jeg godt. Fedt. Nu er vi næsten på en halv time, tror jeg. Eller nærmere stille og roligt. Fedt. Men husk, afstemning. Hvad for en af de to ting, jeg siger i starten, eller skal jeg se, hvad alle andre siger. Hvilken game mode I vil se i næste afsnit. Og selvfølgelig, hvis I bare vil se mere Battlefront i det hele taget, så bare giv videoen et like. Selvfølgelig er det meget, altså, bedst for mig. Jeg vil gerne høre, hvad I vil spille. Det er endnu bedre. Bare fordi, så giver jeg noget, I faktisk, jeg ved, I gider at se. Wow, wow, wow. Men ellers så bare giv videoen et like. Jeg kommer til, der er Boba Fett. Han er færdig med. Han er faktisk, jeg prøvede at spille lidt som ham i... I sådan en hero game mode-agtig. Han er okay, han har ikke det bedste våben, men han skal bruge sin jetpack og komme up close, vil jeg sige. Fordi han kan suse hen over det hele. Ja, hvad med at du løber væk? Ah, fuck. Jeg skal vende mig til at holde øje med... Ja. Granater. Wow. Også en inklusion. Og... Hvad? Åh, det var sådan en tøber, det var sådan en stor sentry, som skyder sådan nogle eksploderende skud som regel. Så, det giver mening. Kan jeg svømme? Det var bare lavt vand, fair nok. Jeg var sådan, det er ikke så godt. Vores to walkers har stadig rigeligt med, de har ret meget health lige nu, så det ser faktisk... Nu skal vi bare se, hvor folk skyder fra, og så skal vi prøve at skyde efter dem. Fordi de kører der meget godt ud af lige nu. Og der er kun én walker, som de skyder på. Ja, vi ved godt, at det er... Kan jeg komme over her? Åh, det bliver risky der. Det kunne jeg godt. Men jeg kan ikke komme op igen, så det er super. Sådan der.
Shut down Orblink. Okay, så det skal vi... Vi er out in the open. Prøv at se det her. Altså, hvor fedt er det ikke at løbe rundt ned på jorden, imens den her walker tonser fremad mod rebellerne. Jeg kan virkelig godt lide det her spil. Det er med mig fedt. Nu spørgsmålet, om vi kan flanke dem på en eller anden måde. Og den står rettet lige mod mig, den der kanon der. Det vil da være mærkeligt. Når vi er i gang med at shut down, tror jeg. Åh jo, vi er godt i gang med et shutdown, tror jeg. Enten er de i det, eller så er de i gang med at tabe dem. Men det ligner da... De er i gang med at tabe dem, tror jeg. Fuck! Nå, de er i gang med at tabe dem lige nu. Uh-oh, det er ikke så godt. Så de har fået... Nu er det to Y-Wings. Hvad skyder vi på? Så de har faktisk klaret det ret godt. Orbital Strike! Åh, det var lige... på mig, det der. Jeg kunne lige, jeg nåede lige at kigge ned på kortet, der kan man se, hvor det kommer ind nemlig. Og der var den mig, den stod på. Men hvor lang tid skal de her walkers holde, tænker jeg? Vi skal have taget de der fucking... den der over, tror jeg, vi folk går efter. Det virker i hvert fald sådan for folk. Men hvor langt skal vi? Er det progress? Er det oppe i toppen? Det blå mod det røde? Det tror jeg, det er. Enten det, eller så er det uplinks. Det er det, jeg ikke helt gennemskuer faktisk. Det kan også bare være, at de nærmer sig stille. Åh, det er ikke så godt der. Flere og flere. Kom så, venner. Skal ikke lige syre ind af. Åh, der er en solo. Og der. Comeback bonus. Der fik en del der. Men hans solo, han stod lige døren. Vi kan godt bruge... Jeg lader sig at gå herover. Jeg skal have en 5 detonator til. Sådan der. Sådan der. Hero wounded. Fuck. Jeg er nødt til at have en film detonator til. Uh-oh. Nu kommer de ud. Gør de ikke? Jo, de tror vi er væk. Sådan der. Jeg fik den godt ind. Og de hjælper ikke en skid. Fuck it. Vi prøver igen. To walkers på siden af hinanden nu. Eller walkers. To AT-AT. I ved hvad jeg mener. Håber jeg da. Spiller vi trods alt Walker og Soul, så må det ikke give jer gennemskud. Kan vi lave det her hop? Det tror jeg ikke, vi kan. Men det kan vi heroverfra. Måske. Jeg ved det ikke. Det ser endnu mindre shifty ud, det her faktisk. Nå, nu er The Emperor på slagmarken. Det er altså noget. Er min granat eksploderet? Det tror jeg, den er. Okay, vi er i gang med at komme ind nu. Det er fedt, det her. Det er sådan en rigtig Star Wars kamp. Det er sådan en rigtig sådan... Jeg skadede den noget. De står lige om hjørnet, altså. Hvad fanden? Det gjorde de, og død. Så er det ind. Gør jeg noget lige nu? Jeg tror, den anden tager den. Jeg ved ikke, om vi faktisk får det taget offline der. Jeg kan ikke partner spawn her. Fordi jeg er måske ikke noget squad, hvis det er sådan, det foregår. Vi fik den offline, godt nok. Lige nu har de rigtig, rigtig mange Y-Wings, tror jeg. Enten det, eller så har de 0, men jeg tror, de er rigtig, rigtig mange, som så er i gang med at skade vores walkers. Men alligevel ser det ikke... Wow, der røg en TIE Fighter der, eller en TIE Interceptor. Synes, det lignede en TIE Interceptor. Det så fedt ud i hvert fald. Men vi skal den der shutdown. Så de loader simpelthen op, og så får de flere. Punk! Critical kill assist. Jeg fik 100 for det der. Så det er nærmest sådan en, der har lavet... En anden en, der har lavet én skade. Halløj. Haps, haps. Ej! For helvede! Okay, så døde jeg. det er sjovt, der. Jeg kan godt lide Walker Assault. Det er sådan en dejlig sådan dynamisk ting, og det er ikke helt... Nu har vi, tror jeg, en rimelig stor fordel lige nu, som Empire, men jeg synes i hvert fald, hvad er det? Tegn til sætter. Er klar? Selvfølgelig er klar. Så er vi tegn til sætter. Så er vi til, yes! Halløjsa! Lad os finde de fucking A-wings eller Y-wings. Vi skal ned med nakken. Vi skal ikke holde øje med det. Vi skal prøve at se, om der er nogle fly.
fedt! Nu går vi i lavt. Jeg ved ikke, om det er min health, eller om det er... Oh, det er det. Jamen, jeg torpederede ham, men vi fik ham. Det var en fucking airspeeder, det der. Det var ikke en A-wing eller noget. Og hvis vi bliver skudt på nu, så er vi faktisk Dungeon Rings, tror jeg. Men er der andre fly på? Okay, men kan vi ramme de der Y-wings? Og prøv lige at lade være med at flyve ind i mig, men jeg tror, de fik speederen. Og kan vi gøre noget, når der er Y-wings? Nej, det kan vi ikke. De kommer bare flyvende ind, bomber, og så er de færdige. Nå, er de det? De er stadig fucking færdige. Altså, jeg tror, vi vinder nu. Gør vi ikke? Jeg er færdig! Jeg er færdig! Nej, det er jeg ikke. Missile headed your way. Meget chill måde at sige det på, vil jeg sige. Kan vi råbe, der et eller andet her? Wow. Det var en airspeeder, der blev smadret ind der. Hvad? Harpooned the walker? Nå. Men der var et andet fly, der var en snowspeeder. Eller en airspeeder der. Jeg kan ikke gøre noget ved de her fucking Y-Wings, kan jeg? De ser fandme cool ud. Men jeg tror ikke, at jeg kan skade dem, når de kommer ind. Der er en der. Kan jeg? Det virker usandsynligt. Som der. Wow, der var en, der fik den. Og det var så min fejl. You killed yourself. Jeg ramte et rækværk. Det er også lige meget. Det er fedt. Vi har fløjet i TIE, eller fighters to gange nu. Den ene walker er langt nede i health, men den anden er i fin stand. Og du er færdig. Attack defense bonus. Jeg kommer til at stige level, gør jeg ikke? Det tror jeg gør. Der var en herovre, men han er nok væk. Victory! Fedt. Husk. Og så skal vi se der. Husk at give videoen et like, hvis I kunne lide det. Jeg kan super godt lide det her. Det var sjovt. Jeg kunne godt finde på at spille det her en anden gang. Men husk at stemme om... klart... 10 kills. 69 kills. Hvor ham i toppen. Det er alligevel meget godt. Fair nok, han klarer det rimelig godt. Lad os lige gå tilbage. Lad os lige se, hvordan det klares her. Vi stiger måske ikke i rang. Objectives 50. Ej, vi stiger ikke i rang, tror jeg. So close. Nej, der er nok ikke flere bruser. Men det er også sjovt, det her spil. Det er virkelig, virkelig sjovt. Vi ser lige exit. Det er bare lige, så kan I se, hvad det var for nogen, jeg vil tale om. Der har vi vores lille AT-ST. Som vi stadig mangler at styre, faktisk. Det må jeg lige... Jeg har prøvet det i betaen, og det var ret sjovt. Det må lige være til gode. Men dem, I stemte om, I skal stemme om, nede i kommentarerne, det er enten Cargo, hvor det står stilet enemy Cargo while protecting your own, eller Drop Zone, capture more drop pods than the enemy to win. Så det stemmer I lige om, nede i kommentarerne. I må også gerne sige, hvad for et map I vil se, altså Drop Zone på enten, så har vi Swamp, Ice Caves, Sulfur Fields og Java Refugee. Nå, der er også nogle flere nede. Ja, Rebel Depot. Ej, ved I hvad, det behøver I ikke. Det skal jeg sgu nok selv finde ud af. I skriver enten Cargo eller Drop Zone. Tak for at kigge med. Det er et super sjovt spil. Vi ses næste gang. Hej.